Ja, så du ikke. Well. Tak. Ses. Okay, jeg har noget LSD. Hej. Fuck. Hvor fanden? I'm in the house. Hej. Jeg er din blå elefant. Jeg er din bedste ven, og du for det. Hvad så? Hvad har du taget? Ikke noget. Hvad er det? Hvad snakker du om? Du er høj? You are high! Yeah. Hvad laver du så hjemme i? That's it. You know what? You're not high anymore. I'm gonna fuck off, you fucking beefhead. I was gonna go to that, but then I got high. Woo! Oh, I got power. There I got. You know what? Jeg ved godt, at like Pusher, I'm not supposed to sige ting, der kan hjælpe dine kunder, men LSD, ikke? Det får dig til at se blå elefanter. Du ved, jeg giver det! Okay, men blå elefanter er ikke venlige. De narter til sidst. Ja, wanna get high. Give it. Here is your LSD. You know what? I have another surprise for you. Woo! Yeah! Den blå elefant! Den blå elefant! You know what? LSD can fucking kill you. It's dangerous. Goddag. Mit navn er Svending Dalgaard. Jeg står her i Stenløse for at finde ud af et meget stort problem. Det siges, at LSD-misbrugere bliver slået ihjel af den blå elefant. Vi er kommet for at interviewe ham, og han står som sagt derovre. Vi går hen til ham og snakker med ham. Goddag. Halløjsa. Hvad er det, du gør ved LSD-misbrugere? Altså, LSD det er meget farligt. Så det jeg kan finde på, det er, at jeg kan lægge på lur. Og når jeg så ser sådan en klamt LSD-svin, og der ser blå elefanter, ligesom mig, springer jeg frem og binder dem. Og når jeg så har bundet dem, så knipper jeg dem. Jeg kan se, hvor fucking farligt LSD det er. Du har jo aldrig prøvet at blive knippet af en blå elefant. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har faktisk lige et til spørgsmål. Men hvad er det? Hvis du kan se mig, så er du på LSD. Og så er jeg nødt til at knippe dig. Nej.